Og hvad? Hvor blev han af? Efter ham! Det går stærkt. Jeg hedder Anders Breinholt og arbejder til daglig som vært på Godmorgen Danmark på TV2. Og i dag der er min opgave så at lægge stemme til en bandeleder, som er bandeleder af en gruppe, som hedder De Poppende Drenge, som er en bande, der styrer i byen, der hedder Mewtorsk, hvor Svampebob, han så er, som man så kan se i afsnittet, alverdens mærkelige omveje, så lander der. Og vi i min gruppe, i min bande, er ikke særlig vilde med bobler, og vi prøver så at få fingrene i Svampebob. Og jeg kan naturligvis ikke fortælle her, hvad der sker med Svampebob. Det bliver man nødt til at se, ellers bliver jeg nødt til at slå dig ihjel nu, selvfølgelig, hvis jeg siger det nu, ikke? Så man skal se afsnittet. Det, der er fascinerende med Svampebob, det er, at han er en gang lidt irriterende, men samtidig er han jo også en fin fyr. Men han er sådan lidt, nogle gange er sådan lidt bagklog, altså han kan blive lidt gammelklog nogle gange. Og det kan både være godt, men det kan også være mega irriterende. Og oftest, jeg vil sige, han deler vandet 50-50. Altså han er både sådan en, du ved, en man godt vil være god ven med, og så han er sådan et, der kom måske bagefter og siger, hvad sagde jeg, typen. Og det kan godt være sådan lidt irriterende. Men det er også det, der gør ham til en dejlig lille svamp, ikke? Ja, sådan en lille hyggelig svamp. Altså Kasper Christensen lavede det første afsnit, og jeg har så fået lov til at lave det andet. Og der, jeg ved selvfølgelig ikke, hvor mange der er blevet ringet op inden, før at man så nogen, der vil sige ja, ikke? Men der er rigtig mange, der er blevet ringet op inden. Og Kasper var så sikkert den første, der sagde ja, og derfor så har han så også fået den rolle, hvor jeg kan forstå, at Johnny Depp i det originale afsnit lægger stemme til. Det vil jeg nok så sige, så er jeg glad for, at jeg er nummer 2. Fordi hvis jeg skulle rende rundt og være den rent udseendemæssigt, kunne jeg godt være det, men ret stemmemæssigt er jeg slet ikke i nærheden af Johnny Depp. Så derfor er jeg glad for, at jeg har fået en halvbøvet gangster i Mewtorsk. Og det kan jeg måske så tænke lidt over, at det var den rolle, der tilfaldt mig, og det var Kasper, der blev den danske Johnny Depp. Måske er det virkelig nogen, der har taget røven på mig. Det kan jeg egentlig godt se. Men at efterfølge Kasper, det er jeg selvfølgelig meget, meget stolt af. Svampebob er jo en af mine personlige fjernsynsfavoritter, og jeg har en datter på 3, som jeg er ved at prøve at overtale til at se Svampebob. Og jeg kan sige, kære Svampebob, vi kommer fra nu af til at sidde og se med hver evig eneste gang, at du er på lørdag morgen. Værsgo. For filen! Forstår du, hvorfor vi ikke tillader bobler i vores by? Vi har heldigvis måder at håndtere hensynsløse bobbelblæsere som dig på. Så giver vi ham høvl, drenge!